så. Nu vil jeg vise jer en, som Mesterkendt han er rigtig, rigtig god til. Men Mesterkendt han er hos købmanden og får sat hår, så han kan jo ikke lige i dag. Men det er sådan ikke også, fordi det her, det sker helt sikkert, at hvis du er ude i din have, og så er du lige kommet gående med trillebøren, sådan helt vildt hurtigt, ikke også? Så hvis der lige kommer ind og skyder, så skal du bare sige, fang situation! 웃음막 쓰다사. Nu vil jeg lære, vise jer, hvad Mesterkendt han har lært mig. Så først, så skal man sætte sig ned i knæ, ikke også? Og så med hænderne frem. Og så ned på hovedstøtteren. Og så skal man gøre sådan her. Og så skal man bare stå sådan her i 3 timers tid. Og så, når man er færdig med det, så skal der komme en og hælde havregrød ned i dine bukser. Fordi det er rigtig, rigtig sjovt. Nu skal jeg vise, hvad min lærling Erling har lært af mig. Mester! Ja! Mester! Ja, min lærling Erling. Kom her. Jeg skal bruge nogle patroner og nogle ærter. Og så er det lige sidste gang inden at jeg forlader Mesterkendt, fordi at hvad hedder det? Jeg skal ud og tage kørekort til cykel nemlig, fordi og derfor har jeg fået den her af Mesterkendt, fordi han synes det var rigtig, rigtig sødt. Men så skal man komme sådan her, ikke også? Så skal man komme sådan. Fordi så nærmer man fjenden. Og nu har vi så fået en ny lærling. Erling! Og nu skal jeg vise, hvad lærling Erling kan. Lærling!